Anton Tella. Ja, André i forreste. Det er jo min favorit. Selvfølgelig han cykler jo Italien rundt. Man kan få William Knudsen har man egentlig aldrig hørt om. Men han cykler egentlig okay. Oliver Brinkmann, han cykler kun i Danmark. Han er ikke så god. Anton Tella, han ligger helt bagved. Men William, han er jo en god cykelrytter. Han kommer op til André nu. Hvad sker der? Hvad sker der? Han stikker helt af fra dem. Han accelererer sygt hurtigt. Jeg tror, William Schultz Knudsen, han har gjort det rigtig godt. Han er foran med en 10-20 meter. Han spurter igennem hele tiden. Det er simpelthen så fantastisk. Hvordan gør han dog det? Ja, og vi er tilbage med slutspurten i Tour de Lystrup. William, han ligger langt foran. Han kommer hurtigt ud af svinget. Der er altså kun lige 20 meter tilbage til mållinjen. Han klarer det. Han klarer det sgu. Han gør det. Han gør det. Han gør det. Ja! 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 Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad laver de? Hvad laver de? Hvad laver de? Det er de dopede svin. Hvor satan? Vi står her med vinderen af Tour de Lystrup, William Knudsen. Tillykke med sejren, William. Tak. Hvordan har du det med at vinde Tour de Lystrup? Der er det helt godt med. Altså, det var helt dejligt at ind der. Hvad mener de andre, der cyklede lige bag dig, med at de kaldte dig et dopesvin? Nej, de var nogle dårlige taber. Det var det. Vi er tilbage med anden og tredje pladsen af Tour de Lystrup. Hvordan har I det med at tabe til William? Det er selvfølgelig ikke rart at tabe til en ukendt person, men altså, han tager doping. Han er doping-svin! Hold i kæft, det er doping-svin! Har I set ham til doping? Nej. Tilbage til